her med Nicoline, og Nicoline, I har kvalificeret til finalen i Ekstrabladet skolefodbold. Hvor fedt er det? Det er mega fedt. Vi glæder os virkelig meget. Og du er en af profilen i dag, og du laver også mål til 2-1. Hvad sker der i situationen? Altså, vi får et straffespark, som jeg selv får taget, hvor jeg bliver sparket ned i feltet. Og så, så gør jeg mig klar, og så tager jeg straffesparket, og så ved jeg ikke, lige sortner det for mig, og så får jeg lige dårligt afsluttet, men så hopper bolden ud til mig, og så sparker jeg den bare med venstre benet. Og dommeren, han vælger så fløjt. Altså, hvad tænker du, dommeren, han fløjter den af? Fordi han annullerer jo en i målet. Jeg tænker, hvad sker der? Fordi den regel, som jeg så blev informeret om bagefter, der havde jeg aldrig hørt om før. Jeg har aldrig set den i dansk fodbold. Så jeg blev sådan lidt, hvad sker der? Men jeg var rimelig sikker på, at målet det blev til alt. Så det gjorde det også. Super.